I dag der skal vi lære vores hund at hoppe igennem vores arme. Du skal bruge en klikker og en masse godbidder. Jeg bruger Novas aftensmad. Du skal starte med at finde en væg, og så lægge din hånd fladt ned på jorden og kaste en godbid frem og tilbage. Formålet er at få sin hund til at hoppe over armen. Hvis din hund allerede er god til første step, så kan du lige hæve armen lidt og faktisk sætte dig i en stilling, som ikke føles så akavet at sidde i. Rummet mellem væg og arm bliver en lille smule småt, men find den distance, som passer for dig og din hund. Når hunden så mestrer det her step, så hæver du armen en lille smule. Og du bliver bare ved med at kaste godbidder frem og tilbage. Jeg skal måske lige sige, at jeg ser en lille smule misfornøjet ud, men det er altså fordi, at jeg får Novas hale i hovedet, og det er, at hun hopper over armen. Og når hunden så mestrer den her højde, jamen så hæver du armen en lille smule igen. Hver gang Nova hopper over min arm, så klikker jeg med klikkeren, så hun ved, at det er det, jeg gerne vil have hende til. Efter en del gentagelser, så kan man se, at hun allerede forstår, hvad det går ud på, fordi hun når at hoppe over, inden jeg når at kaste godbiden. Og så er det altså her, at jeg sætter en kommando på. Jeg siger igennem, fordi hun nu skal hoppe igennem min arm. Og så må jeg indrømme, at vores ordbog er en lille smule snævret ind efter agility og alle de tricks, hun kan. Så igennem var altså lige den kommando, som vi gik med. Og her kan I se, at hun også begynder at forstå det den anden vej. Jeg når kun lige at holde godbiden op ved skulderen, før hun selv hopper over. Og det fortsætter altså med en del gange med kommandoen, så jeg er sikker på, at hun forstår øvelsen 100%. Så begynder jeg at tage min anden arm ind, så vi laver den bue, som hun skal hoppe igennem. Jeg starter med at holde min arm meget højt, så jeg kommer til at gradvist introducere hende for øvelsen. Man kan også se, at hun faktisk bliver en lille smule forvirret, fordi hun hopper højt op efter min hånd. Men det gentager vi så en del gange med kommandoen, og når jeg kan se, at hun forstår det, jamen så sænker jeg armen en lille smule. Og så sænker du altså bare armen til den højde, du gerne vil have. Gentager det en del gange, og så snart du kan se, at din hund forstår det 100%, jamen så skal du videre til næste skridt, fordi der skal vi væk fra væggen. Og når vi er væk fra væggen, så skal vi lige starte ud med at introducere de nemme øvelser igen. Du behøver ikke lægge hånden helt ned, det kan du godt, men hvis din hund forstår det, så fortsætter du bare i den højde, som din hund er med på. Jeg vil gerne have, at der er flow i vores hop, det vil sige, at jeg vil gerne have, at hun hopper igennem på begge sider, når det er, at vi laver øvelsen. Altså så hun ikke bare nøjes med en side, men at det bliver begge sider, som er selve tricket. Og her kan I måske se, at hun bliver en lille smule forvirret, så snart jeg introducerer den anden arm. Jeg forsøger bare igen, fordi jeg kender Nova, og jeg ved, at hun bare lige skal have noget ekstra tænketid. Men hvis din hund ikke forstår det, så vil jeg gå tilbage til de lidt nemmere steps. Og nu ligner det, at Nova har mestret den ene side, altså højre om, fordi hun hopper igennem begge mine arme på hver side. Men jeg vil også gerne have, at hun lærer at hoppe fra den anden side af. Og det er altså en lille smule sværere, fordi nu havde hun jo lige mestret den anden side. Jeg vil ikke anbefale dig at gøre det her i samme session. Jeg vil tage det over flere dage, så din hund ikke bliver forvirret. Men nu er det altså bare lige for at vise jer. Så Nova hun synes det er en lille smule svært den anden side, så her er jeg gået nogle steps tilbage og hjælper hende med at hoppe over fra den anden side af. Og det gør jeg ved at lokke hende over med nogle godbidder, som jeg gjorde helt tilbage i starten. Men det går altså en del hurtigere den her gang, fordi hun allerede har lavet øvelsen. Så det gentager jeg en del gange, indtil jeg kan se, at hun begynder at forstå det, og så putter jeg den anden arm på. Og jeg ved godt, jeg har sagt gentagelser en del gange under den her video, men det handler virkelig bare om gentagelse, gentagelse, gentagelse. Bliv ved, indtil du er sikker på, at din hund forstår, hvad det er, den skal. I videoen der har Nova en idé om, at hun skal hoppe igennem fra den her side, og så stoppe ved første hop, og ikke tage den videre. Og der prikker jeg hende lige lidt på bagenden, så hun ligesom ved, at hun lige skal fortsætte. Og så husker jeg lige at give hende nogle succesoplevelser, så hun fik lov til at gøre det den rigtige vej. Og så løb jeg alt tør for hendes aftensmad, så jeg måtte lige ud og hente nogle godbidder. Og der må jeg simpelthen sige, at når der pludselig er godbidder på spil, jamen så er det som om, så forstår man pludselig tingene meget bedre. Det slog i hvert fald klik for hende, og hun forstod endelig, at det galt begge sider. Så her løber hun den svære vej, og så løber hun den nemme vej, og sådan lærer du altså din hund at hoppe igennem din arm.